bliver spændende at se, hvad for nogle moves de har. Ja, det gør det. Ved du, hvad du vil have? Nej, jeg er lidt i tvivl. Du er lidt i tvivl? Ja. Når man er gamer, så skal udstyret bare være på plads. Hvad er det her, du er på udkig efter? Det vigtigste computerudstyr, det er nok musen. Og så kommer headsetet nok, og så keyboardet dernæst. Så det handler om at prioritere både sine penge, men også hvad man vil købe af computerudstyr. Altså personligt selv, så har jeg aldrig rigtig brugt en gamerstol, for at være helt ærlig. Du bruger ikke en derhjemme? Nej, hvis du spørger mig, så er det et oplagt sted at spare. Altså, hvis man bare vil være god, så behøver man ikke at købe en stol, nej. Godt gear er på en måde en halv sejr. Men samtidig skal der heller ikke gå snop i den. Hvor det bare lyser og alt muligt. Det betyder ikke noget. Det er jo bare, det er jo bare sejt for nogen, ikke? Men det er ikke det, der gør, det er godt. Men ja, keyboards, det er ikke det vigtige, sådan det. Så længe knapperne virker næsten, så er det sgu lige meget. Det er sgu et godt headset, ikke? Der er ikke så meget pjat med det headset. Det er også det med, at det lukker lyden ude, sådan, så man altså, ikke bliver distraheret. Ja, hvis man sidder til et LAN-event, hvor der er masser af larm i hallen, så at man ikke sidder og hører alt muligt, der er irrelevant. Så kan man slet ikke fokusere. Ja, til de store turneringer får man delegier til rådighed, men man har altid sin egen mus med, da det er den, som er så personlig for en, som spiller. Man kan sammenligne det lidt med en fodboldspillers fodboldstøvle. Muse, der har vi det. Ja. Ja, der er i hvert fald lidt. Ved du, hvad du vil have? Nej, jeg er lidt i tvivl. Jeg spiller selv med Zoe derhjemme, men altså, ja, den er gået lidt i stykker. Ja. Hvad tænker du, den skal koste? Omkring 500 kroner. Ja. Jeg tror. Hvis man køber en mus til 200-300 kroner, så kan man ikke regne med, at det er den allerbedste, man får. Nej. Og det betyder virkelig meget altså sådan for ens spil. Der findes jo også mus, der koster sådan 1000 eller 2000, du ved, hvor de har alle mulige funktioner. Ja. Men så betaler man nok mest bare for lys og seje effekter. Ja, ikke så meget for, hvor god musen egentlig er til Counter-Strike. Ja. Jeg bruger ca. 500 kroner om måneden på computerudstyr. Men jeg satser på at få det hele betalt, når jeg engang bliver pro-gamer. Herover der har vi Zoe. Det er jo det, jeg er mest vant til. Ikke? I forhold til mange andre moves, så der er ikke så mange knapper på. Det er bare helt basic. Man har jo ikke brug for alle de der knapper, når man spiller counter. Der er også nogle forskellige former på musen, afhængig af hvad man er til. Jeg vil se, der er den her over, den er god til sådan at hvile hånden. Den ligger behageligt. Og så har vi nogle af de sådan lidt mere sjove former her. Kalder man claw grip, hvor man måske holder mere sådan, ja, sådan så holder med man fingrene, sådan, ikke? Ja, sådan holder sådan. Der har jeg altid foretrukket form. Ja, det har jeg også. Form. Altså noget der sådan er rart for hånden. Det ligger vel i generne, ikke? Ja. Altså mange er begyndt at bruge de her trådløse mus. Altså det kan være så super irriterende, ikke, med ledningen, at hvis man lige krøller og man ikke så slipper man for alt det der. Med, ja. Ja, præcis. Men til gengæld så er det jo også der er et eller andet med at på grund af at der ikke er ledning trådløs, så er der en lille millisekund forsinkelse. Ja, det er rigtigt. Det vil jeg sgu ikke. Bare tanken om, at der måske er bare det mindste sekund, den ikke registrerer. Ja, det kan jeg ikke kunne lide, tror jeg. Nej, men jeg er enig. Det vigtigste ved musen, det er jo bare den kvaliteten. Ja, ja, præcis. Hvad den kan, og det så, jo. Og som regel, jo flere farver og mønstre, jo længere væk holder jeg mig fra det. Ja, sådan er det også. Ja. Du skal bare købe noget, du ved, der er godt. Og det behøver nødvendigvis ikke at være blåt eller grønt, eller alt for dyrt. Jeg ved, synes, du skal tage den anden. Ja, den ved du ligesom, hvor god du er med. Ja. Sådan en her kommer man aldrig galt i byen med. Det er jo det. Hiver tre mand i ryggen. Det er bumpen. Vinder også Tabaco. Du gør det, at jeg lige kunne få den her mus her.